I dag skal vi lave noget på kanalen, som jeg har gjort faktisk ret meget ud af i FIFA 20, men noget jeg ikke har gjort særlig meget ud af her på det seneste, det er altså en god gammeldags rewards video. Der var altså en venlig sjæl på Twitter ved navn Jonas Andreasen, der skrev til mig og spurgte, om jeg ikke har lyst til at åbne hans Elite 3 rewards i den her uge her, som han fik sidste weekend for første gang nogensinde. Så først og fremmest stort tillykke til ham, og selvfølgelig som altid kæmpe skud til ham for ikke mindst at lade mig åbne hans rewards. Der er link til hans Twitter ned i beskrivelsen. Gå endelig ned og giv ham et follow, så jeg skal følge med i, hvad han render og laver, hvis I skulle have lyst til det. Gå ind og sige hej fra Kravsfyren af. Udover det, så lad os selvfølgelig bare hoppe direkte i gang med rewardsene. Som I kan se, så er vi inde på Jonas Andreasens account her. Han har et Arsenal logo, så hvis I nok er Arsenal-fan, så ja, jeg plejer som altid lige at vise deres hold frem, og jeg går selvfølgelig ud fra, at det er sådan her, han stiller op. Og det er jo sådan, som man kan sige, det er mange af de spillere, som vi ved, at folk bruger. Selvfølgelig, okay, Alisson på mål, cool nok. Han har faktisk Juan Jesus, der er sit syn akkord, han har der trods alt. Theo Hernandez på venstre bakken, så har vi, ja, Rio Ferdinand, CB igen. De der klassiske spillere, Semedo højrebak, klassisk. Dembélé, klassisk. Sissoko, klassisk for den sags skyld, altså Martial er også sådan okay, så altså igen, det er sådan mange af de der spillere, som man ved, at som man generelt altid bare har. Der er selvfølgelig også en uge, jeg er fan af den der Pirlo, jeg er fan af Pirlo på CM der. Kan vi vide, hvordan han så stiller op in-game? Jeg kunne næsten forestille mig, at det er en 4-2-2-2, men igen, det skal jeg ikke gøre mig alt for klog på, eller en 4-1-2-1-2 smal. Det er også lige meget, det skal jeg ikke gøre mig alt for klog på det der, men i hvert fald her har jeg hans hold om ikke andet. Så inden vi går helt i gang med det, så skal vi selvfølgelig lige ind og se på ugens hold. Og det kan vi altså se her, Team of the Week 16, og det er altså ikke for sjov. Sidste uge Team of the Week var vanvittigt godt, det kan man vist roligt også godt sige, at det her Team of the Week, det er nærmest fuld... Det er faktisk bare fuld Premier League, men det giver selvfølgelig også mening, fordi, well, der var Premier League sidste uge som en af de sådan eneste ligaer faktisk, der stadig spiller, i hvert fald top 5 ligaerne, sådan rigtigt, så because it, derfor det er klart det, der dominerer. Der er lige nogle få spillere fra andre på, men sådan basically 90% af holdet, det er bare Premier League. Hele startelveren er Premier League. Der er selvfølgelig Heaton på mål, klasse keeper, ikke lige noget man vil have måske. Trent kunne være et kort, man godt gad at have. Der er Maguire, der er Doherty, han scorede 16 mål mod City, og Jose Perez. Eriksen er på holdet, se, det er ikke dumt, og ham, jeg tror, det kunne være et vanvittigt kort, eller det er et vanvittigt kort, han har, jeg tror, det kunne være et vanvittigt kort at få, specielt som dansker, Kante er selvfølgelig på, my man, så har vi altså Adama Traoré ud på højre wing, han har det højre wing kort, dude, oh shit, fordi han har jo en inform før, men det var højre wingback, nu har han fået et højre wing inform kort. Og det ser ret sindssygt ud. Skal vi ikke bare, det kan vi hurtigt blive enige om. Så foran har vi selvfølgelig angriber Martial. Fucking hell. Sindssygt kort. Og så har vi altså Sergio Aguero. Og ingen andre end 93-rated Harry Kane. Og selvfølgelig på bænken er der også nogle... ikke nogle spillere, man har lyst til at få i hvert fald. Men nok snak. Lad os bare komme ind til pakkerne. Vi starter ud her. Division Rivals. Og my man, han har simpelthen skrevet, at vi skulle tage... untradeable rewards, fordi at det er content. Og der tænker jeg jo bare, my fucking guy. Vi kan se, han får altså to, hvad hedder det, det er som at to 50k packs, og jeg ved ikke, hvad de der sjældent legendspillere pakker er, sådan altså, i coins værdi, men ja, det er også ligegyldigt. I hvert fald fire packs alt, vi skal have åbnet her, kan ikke handles, så dem tager vi selvfølgelig med det samme, inden vi kommer helt ind til Food Champions Rewardsen, som selvfølgelig er det mest sjove, kan man sige. Rang 3 foran altså her, men det kan jo være, der ligger sig og gemmer sig noget godt i de her packs her. Jeg tror, vi starter ud med de her over her igen. Det er 12 kort, hvor alle 12 er sjældne, 6 er guld og 6 er sølv. Så jeg har prøvet før at pakke godt i dem her, men det er sådan, jeg vil sige, det er ikke lige en umiddelbart en garanti i hvert fald. Her der får vi, det er en walkout. Okay, god start. God start indtil videre. England, centerback, er det Maguire? Ja, det er fandme Maguire, som vi får her. Ja, ikke dumt jo. Han går nok ikke for en skid, fordi han er latterligt langsom, men altså det er fornuftigt, det er faktisk en fornuftig start. Pakker han ind for en walkout her til at starte med, og det var bare, altså igen, det var bare elektronspillerpakken, så som jeg sagde, det kan godt være, man kan få noget sådan okay en gang imellem i hvert fald. Og så tænker jeg, at vi tager den sidste sjældne elektronspillerpakke her, og så hopper vi videre til 50k-packsene efterfølgende. Så igen en walkout til at starte med, og det kunne godt ligne i hvert fald et board. Ja, okay, det er kun et board, vi får den her gang. Ikke nogen walkout, ved du hvad? Det magter vi slet ikke. Vi skipper bare lidt elegant videre, og det bliver en
83-rated Raul Albiol. Ja, that's trash. Så har vi de 52K-packs her, vi kan vel bare smide det sammen og sige, at vi åbner en enkelt 100K-pack. Kan vi ikke bare sige det? Det lyder lidt bedre. Hopper altså ind til det her. I hvert fald et board først og fremmest. Bliver det en walkout? Det gør det, kan jeg sige. Let's go. Italien. CB. Hvad fanden kunne det være? Det kunne være Chiellini, Bonucci. Det er Chiellini, 89-rated Chiellini. What the fuck, de her pakker her. Jeg ved godt, igen, han går ikke for noget, fordi det der 68 pace der, legit. Og det værste helt er, hvis der stod bare, lad os sige, 71 pace der, hans pris, den vil være så langt højere, end den er nu, på grund af, at der kun er 68 pace, og det er faktisk ret fucked. Men 89-rated Chiellini alligevel, jeg anede slet ikke, at han faktisk stadig var så god, men hey, der gemmer sig også lige en Aaron Moy inde blandt der. Lad os se, om, hvad han overhovedet går for. I kan se her, ja, der er budt 34, så sådan 35K der, altså igen, det er sgu ikke dårligt i forhold til, det her det er kun Division Rivals rewardsene, så altså, I'll take it. Og sidst men ikke mindst, har vi den sidste 50K-pack her. So far, so good. Vi har fået 3 gange boards. 2 af dem har været walkout, den ene af dem var en inform endda. Det her det er bare et board igen. Ikke noget walkout eller noget som helst. Og ja, vi hopper også bare videre her. Det var en COM. Men det må næsten være en inform, så var det ikke? Nå, okay. Ah, det var tidligt, selvfølgelig. Okay, jeg ved ikke lige, hvad mere tænkte på, der ellers var inform fra Serbien af. Han er fra Serbien, ikke? Please, nu skal jeg ikke sidde og sige alt muligt. Okay, han var fra Serbien, godt. Jeg skulle lige være helt sikker. Tidligt her, Serbien. For San Maximan, men jeg tror ikke, går han overhovedet for noget længere. Nej, det gør han faktisk overhovedet ikke. Jeg husker, at han var extinct til at starte med. Jeg ved, at Ricardo Pereira gik for meget til at starte med, men han er nok... Ja, han går heller ikke rigtig for noget, desværre. Anyways, nu det er overstået, og det var sgu en fornuftig nok start igen. Jeg håber ikke, at det er sådan, at EA så nu siger, nå, ved du hvad, Kraus, det var faktisk bare det. Nu har du fået de ting, du skal bruge til videoen, så de der for Champions Awards der, dem får du ikke noget godt i. Skal gå under mig i hvert fald. Nu må vi se, vi hopper altså ind til det her. Som sagt, skud til Jonas Andreasen for at ville lade mig åbne de her pakker her. Han fik altså Elite 3 rigtig, rigtig godt klar til ham selvfølgelig. Stort tillykke med det. Han er så basically en meget bedre spiller end jeg er, fordi jeg kan kun få guld 3. Vi kan se, får 3 player picks her, hvor man kan vælge blandt 5 spillere i alt. Får selvfølgelig den her klasse premium Team of the Week pakke 100k-pack og intet mindre end 70.000 coins, hvilket i sig selv er fucking sindssygt. Lad os komme til det vi alle sammen har ventet på, selvfølgelig til player picksen. Jeg ved, der er en bug lige nu med, at man kan få almindelige guldspillere i player picks. Så det bliver meget spændende at se, om EA har fikset det nu, eller om vi er fucked. Altså, om ikke andet, så må hun jo få en eller anden form for kompensation, men altså, hey, vi prøver at se, hvad der sker her. Oh my fucking god. Are you actually kidding me, EA? Okay, et klar ord. Hvor mange millioner, fucking milliarder kroner, EA tjener. Og så kan de ikke fikse en lille, eller jo, de kan nok godt fikse den, men de kunne ikke bare lige sådan ordne det, at man ikke fik almindelige good player picks i Food Champions Rewards. Dude, like, jeg har ikke lavet Food Champions Rewards i 100 år på min kanal her, så jeg laver det én gang, og det her, jeg for fuck's sake, EA. Yes, så det er jo... Det var jo meget sjovt, men jeg kan sige, så skal vi eddermame håbe på, at der giver noget godt i de der andre packs, vi får bagefter. Så lad os bare håbe på det. For nu, vi går bare med Banega her, og ja, jeg har lige skrevet med vedkommende her, jeg åbner for, og han siger, altså vi kan jo bare, altså, vi er bare nødt til at vælge dem, fordi EA, når de fikser det, så skal de selvfølgelig nok give kompensation, men det er da lidt nederen, at så sidder jeg her og prøver at lave rewards igen, og det der sker. Jamen, lad os se, hvilken fantastisk guldspiller vi får her. Kunne det egentlig ikke være sjovt, hvis vi sådan her sad og åbnede de her, og så kommer der bare sådan en Ronaldo frem eller et andet. Så er det bare sådan, det er vel basically bedre, end det du kunne få ved player picks. Men ja, jeg kan så, altså, de vil ikke engang tradable. Det er det værste for det hele. Så du kan ikke engang sige, okay, hvis man fik et eller andet, sådan, der gik for lidt i det mindste. Nej, så du får shit spillere, som du ikke kan sælge. How nice. Jamen det bliver selvfølgelig den 84-rated højre midt fra Istanbul, Basaksehir fra Bosnien, som er 84-rated, og som, ja, han ikke kan sælge, som I kunne se der. Really, really good. Really good. Og til sidst, her går vi med Akinfev.
Som efterhånden, hvor gammel er han efterhånden? Han er fra 86. Så han er kun 33. Jeg føler bare sådan, han har været med sådan 40 år, men det er jo basically umuligt. Jamen, vi tager ham i hvert fald om ikke andet, og ja, lad os bare komme videre. EA, fordi I har fucket os så hårdt op, som I har med de der player picks her, så har I eddermame bare og give os noget godt i de her. Anyways, vi har boet i det her 100k-packen, starter vi selvfølgelig ud med. Det gik godt i de andre packs før, så jeg... Altså, man har vel lidt en forhåbning om, at det også sker i 100k-pakken. Det er i hvert fald en walkout. Let's go. Spanien. CM. Og er det... Det er Thiago, okay? Jeg skulle lige sige, at det er Parejo Thiago. Jeg ved ikke engang, det er jo ikke engang rigtigt. Altså, ja, det er jo ikke engang rigtigt bedre. Altså, han er jo... Igen, det er jo fornuftigt nok kort, men... Ja, I don't know. Det er ikke sådan en, man sidder mega sådan... Op i armene omkring sådan tværtimod, faktisk. Jeg ved ikke, om han går for noget. Sådan 20... 20k måske? 20k, ja, okay. Det er noget. Ramsey, Banadetski, ja, ellers ikke noget her. Gemmer der så noget, og mit duplicates, det gjorde der i hvert fald overhovedet ikke. Og sidst, men ikke mindst, det som vi alle sammen har siddet og ventet på. EA, kunne I ikke please ikke fuck os op den her gang? I fucking beg you, please. Ikke fuck os op, EA. Vi går ind til pakken her. Okay. Først og fremmest, walkout. Så langt, så godt. Hvad får vi her? Frankrig. Angriber. Nej, er det? Nej, det er Gomis. Det er Gomis. Og, eller Gumi. Jeg ved ikke. Okay, det er ligegyldigt. Oh my god. Jeg troede i et splitsekund, at det var Kante. Jeg troede lige på, at vi havde den. Og da der så var angriber, så var jeg bare sådan lidt... What? Fearfish rated. Gummi. Eller Gummis. Eller... Fuck det. Hvorfor skal han også have sådan et navn, hvor man ikke rigtig ved, om man skal udtale S'et eller ej? Og udover det så... Heaton. Calvert-Lewin. Se, Calvert-Lewin er jo faktisk... Altså... Et okay... Han går for Kviksel. Okay. Anyways, det var altså det for den her rewards video her. Jeg håber virkelig, at I har nyttet at se med alle sammen. Også selvom vi blev ret hårdt skamet af EA på flere forskellige måder. Både i det, at vi ikke rigtig fik noget godt i den Team of the Week pack. Og så også bare, at vi ikke kunne få nogle fucking player picks. Altså, what the hell. Anyways, jeg håber virkelig, at I har nyttet det trods det i hvert fald. Hvis det kunne være noget, I kunne tænke jer at se med i fremtiden. Og forhåbentlig også noget, hvor der rent faktisk er nogle gode player picks at vælge imellem. Så må I endelig gerne smide en kommentar med det dernede. Og smide endelig også gerne et like på videoen, hvis det er. Udover det, så er der gerne at sige en tusind tak, fordi at I som alle sammen igen. Hvis jeg har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.